Så er det 2 dage før, vi skal afsted til Sauerland. Og jeg går og pakker lidt udstyr og sådan noget. Det er mig, der skal filme det hele dernede. Så det er med at finde ud af, at hvilke kabler man skal bruge og have med og alt sådan noget. Så man ikke lige pludselig står dernede sådan, jeg mangler et kabel. Så jeg prøver lige at få overblikket, sådan mens jeg drikker kaffe og hygger lidt. Jeg ved i hvert fald, at jeg skal have El Gamara. Det skal jeg have med. Ellers så bliver det lidt halvkedeligt, men ellers så... Så tror jeg også, at nogenlunde har styr på det hele. Og har fået monteret kamera på min superhjelm og sådan noget, så det bliver fedt. Men jeg glæder mig til at komme ned og filme i godt vejr og flotte landskaber. Det tror jeg også, de andre gør. Så er det aftenen før, vi skal afsted. Jeg har gået og pakket hele aftenen. Jeg har faktisk endt med at have cyklet så lidt med, at alt mit tøj, det er svært at se, men alt mit tøj kan faktisk ligge i én taske. Og så den anden side taske, der har elektronik, og det har jeg sådan set også i en tanktaske, så jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad andre mennesker, der ikke filmer, mens de kører, de egentlig har med på tur. Det kan jeg faktisk ikke finde ud af. Nu vil jeg lige ud for det luft. Det har været 30 grader i dag, så jeg er fuldstændig bumpet. Puha, det er varmt. Men det er sikkert lige så varmt dernede. Nu er jeg drikke min øl, og så vil jeg gå i seng. Godnat. Godmorgen. Her hos mig er klokken 4:15, 4:20. Og jeg har en lidt anden rute end de andre. Nu her, når jeg lige har fået tøj på og fået nogle sko på, så kører jeg ud i lufthavnen, hvor jeg tager en flyver til München. Og jeg henter den BMW, jeg skal køre på hele ugen. Og jeg glæder mig sindssygt meget. Men lige nu vil jeg egentlig bare hellere sove. Det er jo umenneskeligt tidspunkt at være på. Vi kommer til tiden! Vi kommer trods alt til tiden. Jeg har ikke sovet en fucking skid i nat. Hvorfor ikke det? Jeg blev syg i nat. Blev syg i nat? Lige i går aftes, så sad jeg lige og kiggede på de sidste ting og pakkede mine sager. Og så nyste jeg bare, så kunne jeg bare mærke i kroppen. Nej. Helvede! Nu er det noget, der kommer for at blive. Det er sgu da, fordi du har været på Roskilde på den der urinstyr, det er, du er indåndet der til Paul McCartney. Det er godt, hva'? Paul McCartneys urinstyr har du indåndet. Godmorgen! Jeg spørger ikke kaffe, når jeg tager hen og tanker, fordi jeg har ikke lovet... Når du hvad? Nå, skal jeg høre det ikke lige det sidste? Ej! Ikke det der med, at vi aldrig er sådan helt på duberne. Jeg gik i seng klokken 2. Ja. 1:30. Og så tænkte jeg, at jeg stod op 4:15. Som jeg satte ud til klokken 5, ikke? Det er du er du nå på Fynsted her optimist. Jeg kan jo ikke sove. Når man ved, at man skal sådan noget, så kan man jo ikke sove. Nej. Og så er jeg bare, alt var pakket, og alt var trippelpakket, og alt var tjekket, og sådan noget. Alt var bare fuldstændig yrten, ikke? Mm. Hvor meget har du på din? Du har de to sidetasker. Jeg har kun de to sidetasker der, og min tanktaske. Ja. Jeg har kun en lille pølse bagpå, fordi at jeg fandt... Ja, en pølse? Jeg fandt jo ud af, efter at have lavet min pakkeliste, hvor let det fyldte. Jeg tænker, what? Det kan da ikke passe. Hvor fyldte det så let det hele? Det fylder fordi jeg har kun taget to med det hele. Ja. Og det er derfor, shit, så er du også gemt det allermest vigtige. Hvad er det? Det siger jeg ikke, før du mangler det. Du har også kun taget 2 kroner. Hallo? Stine, ja. Er du i lufthavnen? Ja, sidder ved gaten. Så skal du... Det var den længste kø til at smide bagagen af, så du begyndte lige at svede lidt. Okay. Ja. Men du er klar? Klar til flyveturen? Ja. Ja. Jeg har øreproppet med, så tror jeg bare, jeg skal sove lidt. Hvis jeg kan. Det kan jeg sikkert ikke. Så tror jeg bare, at vi andre vi vil bruge 9 timer på bare at køre, så langt, som vi aldrig har gjort før. det synes jeg virker som en god idé. Vi er sgu godt, du. Vi ses. Kør forsigtigt. Det skal vi nok. Ha' det godt. Det er godt. God tur. God tur. Kør forsigtigt. Så har jeg hentet min BMW her i varme München, skal jeg lige love for. Og har fået den pakket. Alt er proppet i tasker. Musikken er klar. Ørepropperne er i. Så nu er det sgu bare om at komme afsted. Jeg har 5-6 timer uden pause. 5 timer uden pause. Så lad os nu se, om jeg ikke når det før de andre. Ses. Jeg synes, min wobbler lidt, når jeg kommer op i fart. Altså hvis jeg kommer over 130, 37 og sådan noget. Faktisk, selvom jeg altid har brokket mig over, at have en kort cykel er træls, når man kører motorvej, fordi det er sådan...
sådan meget følsomt overfor vægt og sådan retningsstabilitet og sådan noget, så synes jeg faktisk, at MT-07'eren bare er fuldstændig straight. Den er bare helt ligegyldigt, hvad fanden jeg gør. Jeg vil have snitsel. Så er jeg ungefær 60 km fra Nürnberg. Jeg overvejer lidt, om jeg lige skal smutte ind og tage en omgang, men jeg har lidt lovet min far at lade være, så måske på turen hjem. BMW'en kører fandme som en drøm. Jeg har ganske vist en Airhawk i bagagen, men for testens skyld har jeg valgt at gamble med min røvs komfort. Så jeg holder lige taskerne lidt endnu, og så må vi se, om jeg får ondt i røven. Jeg vil ikke sige, at jeg har ondt i røven, men jeg vil gerne prøve den Airhawk der. Så nu sidder jeg lige, mens jeg holder pause, og forsøger at finde ud af, hvordan jeg får siddet af den der, så jeg kan få Airhawken på og få en komfortabel tur de sidste, ja, jeg tror jeg har 300 tilbage, før jeg mødes med de andre. Så må ikke det lykkes. Så blev det lige til et stop mere. Jeg har faktisk været lidt spændt på, hvordan det var, og hvordan det ville være at køre så langt. Men jeg synes egentlig, det går okay. Jeg har kørt i 7 timer, og har ca. 200 km tilbage, så jeg tror, jeg tager det sidste i et stræk. Så lang tid skal det ikke tage at køre 580 km. Nu er jeg så i et område, hvor det er 32 grader, så jeg kæmper lidt. Og nu sidder alle de andre temmelig sikkert og blærer sig over, at de har deres moræneul, eller hvad søren det nu hedder. Det har jeg ikke. Det er helt almindeligt. Prøv at tjekke min ryg. Har du rygskjold på? Ja. Ja, den er gået der. Det er fra i går. Det der hvide der. Nå, det er godt. Ja. Det er meget godt klaret. Du har det våde her. Ja. Jeg har ikke noget her på. Nej, det er tør. Hey! Hey! Det virker. Det virker sgu. Okay, outlast det. Okay, outlast. Kørt så langt. 700 km, eller hvor meget det er. Hvad siger du, Christian? Hvordan har du det? Helt. Du har ikke fået det bedre af at køre 700 km? Nej. Det tror jeg er fint. Super. Ja, das Aquamagis ist ein großes Erlebnisbad mit Wellness, ganz vielen Rutschen, die wir hier auch sehen können. Und ja, im Prinzip sind wir ein großer Wasser- und Familienpark, wo man ganz viel Spaß haben kann. Wir haben immer mehr Gäste von außerhalb gehabt, die gesagt haben, naja, wir würden ja auch gerne mal ein paar Tage im Sauerland bleiben und wir würden auch gerne ein paar Tage Aquamagis besuchen und dann vielleicht noch zwei, drei andere Sehenswürdigkeiten im Sauerland sehen. Und dann hatten wir die Idee, dass wir einfach Ferienhäuser bauen, wo die Leute übernachten können, wo die Familie übernachten kann und trotzdem selbstständig ihren Urlaub verbringen können und den organisieren können. Und dann sind die Ferienhäuser entstanden letztes Jahr. Mhm. Jedes dieser Häuser hat eben Sonnenkollektoren auf einer Seite für die Energie und ist auch in Holzrahmenbauweise gebaut. Also wir haben schon Wert darauf gelegt, dass jedes Haus nach modernen ökologischen Standards gebaut wird und zum Beispiel auch über ein Blockheizkraftwerk der Aquamagis-Energie aus dem Schwimmbad dann auch mit geheizt wird. Also dass wir möglichst wenig Energie verbrauchen. Hallo, Augustinus. Freunde, kann er nie weg? Stinus! Du klarede det! Har det været godt? Jamen, jeg var oppe og slås med GPS'en her det sidste. Jeg har kørt rundt den sidste halv time, 40 minutter. Har du det? Ja. Godt at se, du er noget godt frem. Hvor lang tid har jeg været? Jamen, vi har været en lille halv time. Flere røv. Så det er ikke så længe, der gik lige lidt tid med lige at få styr på det hele. Ja. Det var sådan set det. Kan du ikke tage den her? Du kan holde lige der. Ved siden af den grå, og vi har hus lige deroppe. Har det været fedt at køre? Ja, men nu gider jeg heller ikke mere. Nej, det gør vi fandme heller ikke.
Den er der. Okay. Christian, der var lige en kombatant til din der. Ja, for helvede. Hvad er Stinus? Kører den godt nok? Ja, det synes jeg. Jeg har glædet mig rigtig meget til at komme til Sauerland, for jeg ved, jeg kender de tyske veje og den tyske kvalitet af veje. Så det er lidt ligesom Harzen. Det er mega fedt at køre i Sauerland. Og min motorcykel er skidegod på vejene hernede. Det fede ved Tyskland, det er, at det er yrten. Altså, det er jo bare, der er bare tjek på tingene. Vi har fået et fedt hus at bo i. Deres veje er gode. Det er billig mad. Tyskland er bare et fedt land at rejse i. Jamen, det der, den første tanke der, jeg håber aldrig, det her sving, det stopper. Og den sidste tanke der, hvornår fanden kommer der et nyt sving? Og det er helt ubeskriveligt. Det er jo legetøj, vi har med hernede. Det er jo det fedeste voksenlegetøj, der findes. Altså, så bliver man en lille dreng igen. Og bare skal ud og lege. Hvad har I gjort med mad til Christian? Vi har jo ikke gjort noget endnu. Nu går vi ned og ser, om vi overhovedet kan få noget. Ellers, og så ser vi, om vi kan tage et eller andet mad til dig. Jeg gider ikke spise frugt. Det skal være noget til. Ja, vi ser, hvad vi kan gøre. Hvis du kratter af, når vi kommer tilbage, så må det være sådan. Helt godt. Tak. Hov, hov. Ej, det er flot udsigt alligevel. Christian! Der er mad. Ej. Du havde jo snakket om burske pommes. Og så sagde jeg så til ham, at du var lå herhjemme og var syg, og vi var kommet i dag. Du havde glædet dig helt meget, og nu var du blevet syg. Og du havde ikke snakket om anden burske pommes. Og så sagde han, det laver jeg til ham. Og så gik han hen og lavede det, og så tog jeg 10 år og gav ham. Så sagde han, nej, det er for mig. Ej, hvor godt. Pommes. Jeg ved ikke, om der er noget døbelse med. Det er der sgu ikke. Ja, det er perfekt, som det er. Det er godt. Og der er rier på også. Ja, det er også. Det er ikke indre, men... Godmorgen. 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 Ray. Jeg kommer bare ind og larmer, ja. Godmorgen. Er du frisk nok til at komme med ud og køre i dag?